Vi skal lige se lidt om de her. Jamen, de kæmper stadigvæk med at ramme de 69.000. Det er også lidt stressende. Ej, lugter af fisse. Lækkert. Wait, what? Kan vi lige få den en gang til? Lugter af fisse. Lækkert. Men det, der sker, chat, ikke? Det, der sker, det er, at jeg er helt buset i nat, ikke? Og jeg ligger i sengen, og så vågner jeg op med Sofie om morgenen. Og så tænker jeg, skat, jeg skulle jeg har haft sådan en f***ed op. Jeg tror, jeg pissede en kop i nat. Shit, og så siger hun, dude, det er bare noget, du har drømt. Og så kigger jeg til højre, så står der bare et glas med pis. Det er helt væk. Det er altså, det er så mærkeligt. Hvorfor gør jeg det? Hvad lavede hun? Kæft, hvad lavede hun? Det er bare dejligt, at vi skulle spise. Hvorfor synes du, det er sjovt, eller? Men hvorfor er det så sjovt? Jeg bare troede, det lort der. Jeg troede, det var taget fra Google, det her. Det er det da også, jeg er det ikke? Jeg troede, det var fucking taget fra Google, men det er min stream, der kører der til at... No fucking way! Nå, okay, det kan jeg godt se, det der, det er matasæbe. Men hvorfor står der en matasæbe lige der, eller moisturizer? Gud, det ligner noget fra Google af. Vent, hvad? Vi har kun matas i Danmark. Og hvad er det, der står her? What the fuck is going on? Hvad er det der for en fucking klam musemotte? Og hvorfor har han plastik under hans fucking... Det der? Det forstår jeg slet ikke. Hej, misling. Ja, kan du heller ikke forstå det, skat? Og sådan spiste du mig bare lige smidt stagnolpapiret hernede. Og hvad sker der for den der skærm, der bare kastet står om bag i her? Og hvad sker der for den her skærm også? Ej, nej, nej, nej. Der er seriøst en af mine viewers, der ikke kan få noget at rydde op her. Hvad sker der, bro? Okay, Honey, du skal noget snakke, var det okay? Der er lige det der onani, onani. Creme, der lige er til at stå der. Jeg ved ikke, hvor mange flasker Toblerone. Hvem fanden spiser Toblerone, bro? Den musemotte der. Ja, musemotten er fucking nasty. Hvad er alt det her, bro? Kom til rette, bro. Du, nej, jeg kan ikke komme. Åh, nu er din kæm! Jeg går fyrst hjem, bro. Ham der, han stresser mig seriøst. Ham der, han stresser mig virkelig, virkelig meget. Han stresser mig så meget. Hvad sker der? Ja, jeg knipper hende ligesom Annie nu. Ja, hun er mindre øje, jeg kan godt ligge nu. Hold nu kæft, sender. Du kan ligge nu, eller hvad? Jeg kan ligge nu. Han stresser mig bare, ham her. Vi er doggy, når ja, det er min hobby. Nej. Hey, rolig nu. Rolig nu. Ej, jeg svarer, jeg kan ikke. Same. Åh, donkey, jeg vil trække min nosser igennem 2 kilometers lang rute af glasskår for at sniffe hende i røven. Excuse me. Åh, hvor er det sjovt skrevet. Åh, altså... Lortespil, mand. Vi har 2 controller med. Ham, der er en controller. Ej! Nej. Oh, that's f***ing weak, bro. Ej, det er så også nederen. Jeg går ud fra, at det var en stor turnering. Kom alej! Ej, gud nej. Ej, jeg skal også have 3 kills, hvis du dø med den, og det bliver umuligt, jo. Det bliver også uheldigt, det der. Hvad siger du til teksten, Misha? Misha, du virker ikke synderligt begejstret. Hvis han åbner en kniv, jeg skriger. Ej, hvor er det useriøst. Hvorfor åbner folk sådan nogle der sindssyge ting, mand? Jeg åbner absolut skrald. Hvad fanden er det her? Oh,
Der står og puster mig. Hvad skete der? BOOM! Ej, hvor er det? Det lækker! Mark Zuckerberg! Jeg lavede det her spil, Mark Zuckerberg. Ærligt, bro. Mark Zuckerberg. Oh my god, hvem har lavet Call of Duty? Så er vi fandenedme i Jylland igen, var chat. Det ser vi lige forfra, det der. Jeg føler, jeg er helt hjemme, når I ser sådan nogle her clips, egentlig. Jeg er fra Jylland. Jeg tror, jeg skal ikke på Eber i dag. Hvad sker der? Det var lige forkert, men ja, det var den terrane, jeg skulle tage. Nu kommer man til at bremse, eller hvad? Hvis man rammer et rigtigt tidspunkt, og viben er der, så... Hold da kæft. Skal vi ikke til møde med dem? Jo. Oh! Min næse, mand! Tak fordi I så med. Tak for mad. Tak fordi I så med. Tak for mad. Nå. Okay, kan du så sige, husk at like? Husk at like. Og sige, husk at subscribe. Og husk at sige, skarp. Nå. Og så sige, så må I have det, som I ser ud. Jeg ser I have det ud. Subscribe to Andy! Ved du hvad, jeg glæder mig til, at vi kommer over den her sådan fase, vi har her på Twitch, hvor folk smadrer alt. Kamera, mus, tastatur og skriger intenst ind i mikrofonen. Det har været der lidt længere tid, men jeg glæder mig til, at vi virkelig, virkelig kommer over den her sådan idé med, at det er den eneste måde, man kan lave content i Danmark. Come on.